Nå, til spejder, der ser vi tit, at vi er i sådan et rummeligt fællesskab, der rummer alle, og at vi er gode til det her med at udøve inklusion i det, vi laver. Men har I rent faktisk tænkt over, hvor mange med for eksempel flygtninge, indvandrerbaggrund har du været spejder med? Eller hvor mange med sådan fysiske, psykiske handicap har du egentlig mødt i din spejdergerning? Ja, så i virkeligheden er det måske ikke lidt fordomsfuldt, at vi siger om os selv, at vi er rigtig gode til at rumme andre. Er vi i virkeligheden så åbne, som vi tænker, vi er? Og hvis ikke, hvad søren kan vi lige gøre ved det? Fordi må ikke vi egentlig gerne vil det, men bare ikke lige formår det endnu.